læste, hvad du skrev om i din anbefaling. Mhm. Var det for meget? Assad har siden 2013 arbejdet for mig på afdeling Q. Han har udført arbejdet som forventet. 5 år, Akar. Var det det bedste, du kunne finde på at sige? Er du okay med, at jeg tager væk, mand? Ja. Vi er kolleger på en politistation. Kolleger på en politistation? Er det det, vi er?